Og velkommen Hej alle sammen, og velkommen til første video på denne her kanal. Som er de store falke. Vi er kommet, eller vi skulle sidde og spille Skyblock her lige før. Og hvad skete der så? Ja, jeg havde glemt at sætte min nye mikrofon på OBS, så der kom ikke noget lyd på den video. Og så er jeg nødt til at stoppe optagelsen, og så begynde forfra på den her. Så det er derfor, vi er nået så langt. Men det, der er sket, det er bare, at vi har været lidt rundt. Og så har vi lavet en kobbelfarm, og så har vi været henne og brugt nogle vote keys. Og de vote keys, dem er vi så fyret af, og så fik jeg en skeleton spawner. Det må godt de rygter. Takker. Og så fik vi så den her skeleton spawner. Og en masse stone. Og der var 1% chance for at få den her spawner. Det var det allermest rare, der overhovedet var. Du kunne få ind i den der. Men jeg var fucking uheldig. Ja, Ludvig han var ikke så heldig, så ja. No. Jeg tænker, vi laver den her, så kan vi 1, 2. Så skal den stå her. 1, 2, 3, 4, 5. Hvis vi laver den sådan 5 gange 5. Ja, også. 2, 3, 4, 5. Det bliver så en 6 gange 6, men 1, 2, 3, 4, 5. Ja, sådan der. Og så her. Så skal der bare laves vægge. Hvor meget kobbel har du? Jeg har skal til at lave noget af mit andet om til kobbel. Vi skal lave en dør, det skal vi huske. Fik du ikke også 64 kobbel? Hvad? Fik du ikke også 64 kobbel? Jo, men dem brændte jeg jo af på at lave det her. Nå. Nå, når jeg har lavet det her om, så har jeg ikke mere. Rip. Ja. Så må du over til generatoren. Skal vi ikke også have en dør? Nej, vi skal bare sætte 2 stykker dirt, tænker jeg. Har du noget dirt på dig? Dirt. 2. Okay, godt. Så vi laver døren her. Her, det bliver bare sådan dirt, for at være sikker på, at der ikke kommer noget lys ind. Lad os lave den 3 høj herinde, for så er vi sikre på, at der er noget. Der kan spawne. Ja. Jeg er den eneste, der mangler mad. Det ved jeg da ikke. Så må vi gå tilbage og købe noget. Ja, det kunne godt være. Det kunne godt være, at jeg lige gik hen og gjorde det. Ellers så skal du gøre det, fordi jeg optager. Men jeg tror bare, nu har jeg allerede skrevet spawn, så det gør jeg bare lige. Turbo, vi ses. Duk. Ned i spawn. Playershoppen. Vi køber den bare fra playershoppen, tænker jeg. Og hvad køber vi for noget? Vi køber køber en hel masse kartofler. Jeg ved godt, det ikke bliver så meget mad, men vi kan prøve at koge dem. Kan man købe kobbel herinde i shoppen måske, så man ikke behøver at stå og lave det hele tiden. Byggeblokke venstre. Kobbel 4 for 10. Nå, man kan kun sælge herinde. Du kan kun sælge kobbel. Rip. Ja. Men ja, du skulle komme jo for maden. Ja, men det var mere bare, hvis man lige kunne det. Og så skal vi lige skråstrege is i den her. Whoop. Nå, så skal vi bare have lavet en lille ovn. Men vi har ikke noget at brænde i den, så jeg tror lige, at jeg smutter til spawn igen.
Svup. Du. Har de ikke et eller andet her, når man kunne brænde noget kul eller et eller andet? Wow, en jættende dyr. Du. Fuck, vi er egentlig noget langt, mand. Ja. What? What? Wow, okay, Ludvig. Hvad? Hernede, Der kommer en. du kan købe helt vildt meget wood hernede, så jeg har bare købt sådan, jeg ved ikke, det var så spruce wood, men det var lige det, der var her. Okay, nu har jeg lavet farmen færdig, mobfarmen. Okay, jeg har også lige købt et diasort til farmen. Har du? Ja. Ja, okay. Det kostede kun 200. GG. Ja. Er der også tag på den? Ja. Wow, fuck, jeg var tæt på at ryge ned. Okay, altså. Ja, okay, der er rimelig mørkt herinde. Og skeleton spawner. Er du klar, Ludvig? Nej. Vil du have mit stone sword, eller? Jamen, jeg har allerede et selv. Kan du ikke lige lave nogle ovn så, måske? Ja. Okay, nu har jeg sat den der spawner. Okay, de begynder at spawne allerede, så de kan godt spawne herinde. Og så sætter jeg lige det der dirt for, og så venter vi til, at der er rigtig mange derinde. Ludvig, hvor meget kobbel har du? 4 stykker, men jeg skal lave en pickaxe. Nå, rip. Jeg ved ikke, jeg har lavet en ovn lige nu. Bare lige for at få noget mad op at køre. Sådan. To create a private furnace successful. Wow, så alting man laver herinde, det er bare privat. Ja, jeg laver min egen ovn. Okay, Ludvig. Hvad? Jeg tror også lige, at jeg laver et par chests, så. Fordi så kan jeg lige lægge alt mit loot derind. Den ovn øverst, det er min. Okay, Skal jeg prøve at se, hvor mange der er inde? en kiste her. Der er en del der. Åh, fuck, ja. Ah! Jorden røg derind. Jorden røg derind. Jordblokken røg derind. Ja, ja, Ludvig. Jeg mangler mad. Det er lige meget. Skal jeg gå ind og nakke den? Nej, jeg går derind. Jeg har svært. Ludvig, gå væk. Der er for mange. Ja, rip. Au, jeg dør. Åh, fuck, de slipper ud. De slipper ud nu, Ludvig. Det er ikke så godt. Har du ikke dødt bloksene? Jo, men au. Åh, hvad laver vi? Åh, der spawnede lige en foran mig, mand. Nu dør jeg. Jeg dør, manden. Nej! Nu kan de ikke komme ud i det mindste, men de kan stadig godt. Kom her. Ej, jeg dør. Jeg skal have min ting. Gå da væk, mand. Jeg skal have min ting. Jeg vil hen og hele. Eller, nej. Jeg skal ikke dø med det her, de er svært for mig. Fuck, 1 meter, mand. Godt. Fik du dine ting? Du har bare pil over det hele. Ja. Okay, det kan være, at vi lige skal købe noget jern og noget armor først. Kan du pay mig noget, Ludvig? Køber du mig noget? Jamen, det er bare mere, fordi at det ville være lidt mere spændende, hvis jeg optog, og jeg så havde lidt flere penge. Sådan. Så jeg kunne købe de der ting til os. Ja, 250. Gør man det? Fordi jeg har ikke modtaget noget. Er det ikke F? Jo, det er F. Det er MoneyPay. Det er MoneyPay. Du. Så. Ja, sådan der. Okay, så... En af de her 2 kister. Kan jeg ikke få en af de her 2 kister?
Jo, men jeg har... Der ligger en masse kister inde Altså, i de der kister. 2 sekunder, så køber jeg lige noget jern. Wow, der er vokset et træ. Køb et jern. Ej, det gider jeg sgu ikke. Så vil jeg hellere op i... Så vil jeg hellere herop, og så få noget... Ej, jern, det er jo skide dyrt. Ej, 50. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg køber jern. Hvad skulle jeg overhovedet bruge det til? Armor. Nej. Jeg kunne ikke bare have købt noget andet, vel? Nej, fordi der er ikke rigtig andet. Nå, Løve, du bliver nødt til at pay mig resten af dine penge, fordi det er ikke billigt. Jeg skal lige se, det ville være allerbedst, hvis vi havde fået... Der er faktisk 2% chance for at få en skeleton spawner. Fordi de kommer til at sætte 2 ind i. Men hvis der var sådan et... Okay, jeg kan ikke smadre nogen af kisterne. Luksusvotkis, te-votkis. Nå, kan du ikke? Nej. Jamen, jeg kommer nu. Lige om lidt, når jeg lige har... Er det ikke noget med oak-træ, de kan vokse side by side eller sådan noget? Hvad mener du? De kan vokse side by side, altså sådan her. Nej. Det mener jeg ikke. Du. Ah! Jeg mener, at du inde i spawnen nede i sådan noget fælles shop noget, ikke? Der købte jeg, der kan du købe 2 stacks wood for, jeg tror det var for $24 eller sådan noget. Det var virkelig ingenting. Men det... Okay, Løve. Ups. Are you ready for the jump? Kan du så ikke lige give mig dit armor, fordi så går jeg bare den af super striker. Okay. Ja, der er det der shit. Nå. Here we go. Ej, der er mange. Hvor slænge by a spider. Wow, det kan også være, at vi skal lave en eller anden måde, men vi kan disable det på det her. Wow. Jeg tror lige, at vi gør sådan der. Nej. Sådan der. Hvad med, at vi gør sådan her, fordi så kan man stille sig her og slå dem, men man kan også komme væk igen. Til gengæld kan vi ikke få deres drops. Så må vi sætte til livet. Fuck, det er egentlig blevet rimelig stort. Okay, jeg går lige ind og tager tingene. Skriv lige med dig, man. Fucking lorteskelet. Du skal ikke komme hen på mig. De kommer ud. De kommer altså ud. De hopper ud. Jeg har et halvt liv tilbage. Har du ikke noget mad? Nej, det var mit sværd. Det vil jeg ikke. Det var halvt, hvad jeg havde. Kan du lukke igen? Nej, ikke helt. Dumme kæle, mand. Jeg hader 1,9. Det er det værste skrald, der er opfundet i historie. Er du ikke engang sat dødt for? Nej, det glemte jeg. Kast mig det. Ah! Det var så et forkert sted at sætte døden, men... Den hoppede... Lige da den hoppede ud, så skød den mig en sidste gang, så jeg var på et liv. Det kan man bare stå herinde. Ej, jeg kan ikke ramme den. Boner meal. Løve, jeg har en idé til. Det var et big træ. Hvad laver du? Nej, du... Boner meal. Og boner meal. Så. Hvad er du gang i? Boner meal. Boner meal. Løve, du bliver lige nødt til at fjerne din ovn.
Hvorfor? Fordi at den skal lige stå et andet sted, fordi jeg vil lave sådan et hele vejen rundt om, hvor man kan stå og slå på skeletterne, så man ikke behøver at gå derind. Wow. Ja. Prøv at se, så gør vi sådan, så at, det er så også lidt risikabelt, fordi at du kan så ende med at blive skudt fra alle steder, når du gør det. Ej, nej, nu kommer de ud. Det var ikke det, der var meningen. Så skal jeg bare dø. Kan jeg gå hen og sætte dig dødt for? Dør! Nej, jeg kommer ind til. Kommer. Nu spam. Ja, spam. Og det var dejligt. Falke. It's a one small step for a man. Eller, it's a one big jump for a man. And nothing for mennesket. Du så det ikke, pis. Hvad så ikke? Nej. så kan jeg bare se ned i chatten sådan. Prøv at kigge på mig. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Sig til morfar. Jeg elsker dem. Hashtag. Hvor lang tid er du optaget? Et kvarter. Okay. Det er outroen. Woo! Ja, det vil du kunne stoppe med at begå selvmord hele tiden. Nej, jeg tog pænt. Ja, små skeletter, hva'? I kan ikke få mig derinde, hva'? De kan ikke få GG, GG er lige nakket et skelet. med hånden. Ja. Jeg dør. Fedt. Falke, prøv at kigge bag dig. Ja, tak. Prøv at kigge, Falke. Ja, men jeg kigger. Prøv at kigge bag. Nej. Swoop. Den havde jeg sgu ikke lige set komme. Du ville så meget have sagt et eller andet, og så i stedet for at det var swoop. Rip. It's a little step for humans, but a big step for man. Wee, plup. Kom bare, wee, plup. Jeg har brug for endnu et stykke jord. Har du endnu et stykke jord? Nej. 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 Har du endnu, Okay, har du endnu prøv et lige at stykke komme. jord? Nej. Prøv lige at komme Ja, ud. hvad er der? Det her, det ser lidt spooky ud. Der var sådan en der stikker ind igennem vores dør. Vi har virkelig trængt til et stykke jord lige nu. Har vi trængt til det? Ja. Nej, Jeg skal nok skaffe et stykke jord på en god måde. Ej, Løve. Sådan der. Okay, Løve. Lige nu der overvejer jeg bare helt vildt bare at gå derind, ikke? Mm. Bare Nej, det er sjovt nok, for det gør jeg nemlig også. uden noget ud over mit sværd, ikke? Mm. Heller ikke armor eller kartofler eller noget som helst, og så bare gå derind og så bare hello motherfuckers. Er du klar? Husk at sætte blokering. Nå, det må man ikke få lov til. Du skynder dig. Du vil flytte dig. Du skynder dig Okay, jeg den bagefter, okay? Ja. Ah! Nej, ja. Hej. Hello. Løve, du må gerne åbne igen. Du må Nå. Du må Nå. Nej, hvad laver du? Jeg skal ind. Har du Sådan der. Så holder du bare sådan bone. Det smadrer bare en bare. Ja.
kommer bare, så er der party. Du. Du har bare pil overalt. Cakes. F. Du. Hey Falke, Mm. verdens længste hop. Yeah, wow! Jeg kigger Nej, jeg skal nå vandet. Nej, jeg skal nå What vandet. the fuck? Jeg var så tæt på vandet. Lol, Ludvig. Lol, Falke. Gå nu væk. Jeg har fundet på en endnu bedre metode til det der med at dræbe dem. Hvordan, Falke? Sådan. Okay, problemet er bare, at jeg bliver nødt til at løbe derind igen med en hel masse ting, jeg kan bygge med. Hvorfor? Fordi at jeg skal derind, og så skal jeg sætte en ting op, så vi kan gøre sådan, så at vi kan slå dem uden selv at blive slået alt for hårdt. Nå, okay. Ludvig, du bliver lige nødt til at komme og hjælpe mig med at dræbe dem. Først, inden jeg kan gøre det her. Så kommer du bare og væk her. Whoop. Jeg tror lige, at vi løber. Eller væk, mand. Små skeletter, mand. Små børnebørn, hva'? Vi skal fandme ikke sådan noget tæsk på Falke. Nej. Nej, jeg... Nej, vi døde Hvad begge laver to, gjorde vi ikke? Nej. Hvad laver du? Så går det væk. Jeg vil ikke have dig. Du var tæt på. Nej. Amor og dø. Og jeg ved godt, man ikke skal spamme 1,9, men det er det eneste rigtige. Bare skynd dig at dræbe så mange du kan. Jeg synes faktisk, vi skal gå væk. Ludvig, hvad har du på dig? Ting med svær sådan noget. Nå, det løber jeg ind og henter lige om lidt. Bare dø. Jeg flæsker bare skeletterne, mand. Eller du flæskede dem. Har du ting? Nej, jeg er inde og hente dem. Wow. Løb nu ud, mand. This isn't nice. Wow. Dræb den. Her er det tvær. Jamen, jeg har jo ikke noget svær, mand. Nej, og jeg Så må har ikke jeg noget hellere- HP, manden. Wow. Nej. Ud i void med dig. Jeg skubbede den ud i void for dig, Ludvig. Nej, kom nu. Sådan der. Nu burde vi kunne stå herinde og bare skyde dem, eller bare dræbe dem ud af ingenting her. Og det her det er faktisk ret smart. Ja, hvordan får vi så tingene? Jamen, der ligger jo ikke nogen ting derinde. Jamen, vi skal jo have bones op. Nå, Bogen ja, er- dem kan man godt tage herfra, fordi at hvis der står et skelet, og du så skyder det, eller sådan, så kommer det hen imod dig, og de kan ikke skyde dig. Jeg bliver lidt skudt af det. Nej, det gør jeg. Fordi du kan ikke blive skudt af skeletterne herfra. Jeg ved ikke, det her det er meget risikabelt, så jeg tror lige, jeg sætter nogle bloks her, for at jeg ikke lige bliver skubbet ud over med det samme. Og så gør vi sådan her, og vi gør sådan, nej, ikke, nej. Det vil vi ses. Dræb dem. Godt. Godt, at du dræbte dem, fordi ellers så var jeg nær død. Jeg ved ikke, jeg håber stadig, at de kan spawne, og jeg håber ikke, at de spawner sådan, så de løber ud. Men de burde stadig godt kunne spawne. Der er et par bones derovre. Og de kan ikke spawne længere. Rip. De kan ikke spawne længere, tror jeg. Ludvig. Tror jeg heller ikke. Nå, Kan vi ikke lave en smartere måde end det her? vi kunne... Jo, men så skal man... Ellers så skal vi bare lave en mob trap. Nej, men de kan jo heller ikke spawne på grund af lyset. Jeg tænker, at vi Problemet er, skal... at vi kan ikke fjerne spawner. Jeg tænker, at vi skal til at stoppe episoden.
Ja, det passer meget godt. Vi er faktisk på 25 minutter nu. Nå, men Ja, vi ses. kig på mig, Falke. Ja. De store De store falke takker over. Hej hej. Hej.